is Dr. Julia Kelly. I am issuing a presidential directive for a federal nuclear emergency plan. We have a possible weapon of mass destruction coming into the United States by unknown terrorist or terrorists. Velkommen i kassen med David Bjerre. Foran os har vi action-thrilleren The Peacemaker fra 1997. This is huge. Dr. Julia Kelly, acting chair of Nuclear Smuggling Group. Of course, you know Terry Hamilton, National Security Advisor. Yes, sir. We met at last year's Christmas party. I'm briefing the president in 35 minutes. I need to explain to him how, with our own START team, there a goddamn accident like this could happen. It wasn't an accident, sir. I'm sorry? We believe that train was carrying SS-18s. SS-18s pencil out at one point safe. What's she saying? Sir, it means if you fire a bullet directly into the warhead, there's less than a 1 in a million chance of the bomb going off. The warhead has to be ignited by its own nuclear trigger. Look, would you hold this, please? Here we have the satellite image. This is the two trains approaching, and here's the collision itself. Now check out the field of regard. These two shots are at the same height because they occurred at the same time. Look at the blast. It's 2 degrees higher. After the satellites passed over. Elapsed time between shots? Between the train wreck and the detonation, 4.5 minutes. Somebody set that nuclear weapon off. This was a terrorist act. Vi er tilbage i slutningen af 90'erne. Det var den gang, hvor DreamWorks var et nyt, ungt selskab. Det her, det er deres første release. Det var den gang George Clooney, han stadigvæk var ham, tv-skuespilleren. Og det var den gang Hollywood ikke var bange for at tegne et nuanceret billede af en terrorist. Som sagt, The Peacemaker er fra 1997, og vi starter historien på en russisk militærbase, hvor der bliver afmonteret nogle atomraketter. Det er sådan en del af nedrustningsaftalen med amerikanerne. Det er ikke alle russerne, der er lige glade for det, hører vi. Men der er ikke noget at gøre. De skal simpelthen pille de her raketter fra hinanden, så skal atomsprænghovederne placeres på et tog, og så skal det tog transportere dem hen et andet sted. Men sådan kommer det ikke til at gå. Der er en meget nervøs russisk officer ombord på det der tog der, og undervejs så falder alle soldaterne i søvn og sover. Det er sent om aftenen, og han er den eneste, der holder sig vågen. Og han er også den eneste, der ser, at der kommer et andet tog, et high-tech tog, der sådan sniger sig op bag det første tog. Og ombord på det tog er der en masse maskerede soldater, der kører op på siden af det. Der er sådan 2 spor, og så springer de på, og så slår de alle de russiske soldater på det første tog ihjel, og så stjæler de atomvåbnene. Men ikke nok med det. De efterlader 1 sprænghoved, som de tænder, eller hvad man gør med sådan noget der, med en lille tæller på, 10 minutter eller 15 minutter, eller meget det er, så springer det. Og ideen er selvfølgelig, at så skal de slippe væk, og bomben der skal slette alle spor af, at de nogensinde har været der. Det er en rimelig hardcore start på filmen, må jeg tilstå her. Fordi ikke nok med, at vi har den her actionsekvens med russiske soldater, der laver sådan et snigangreb, eller soldater med masker på, der laver snigangreb på russerne der. Der kommer en modkørende tog, så vi har 2 tog, der støder sammen, og action og haløjsa og atomeksplosion. Det tror jeg ikke er nogen hemmelighed. Det er en del af pointen, at det slutter med, at det her sprænghoved simpelthen springer i luften. Det er super lækkert fortalt, og meget sådan, hvad skal vi sige, minimalistisk er en forkert måde at sige det på, men i kontrast til sådan den der Michael Bay-typiske svælgen i sin egen selvfedhed, mens man kigger sig selv i spejlet, det er en helt anden stil. Den er mere effektiv, mere skåret ind til benet, med små lækre guffeskud, men ellers så bare fortalt intenst og effektivt. Det er en virkelig hård start, specielt når vi ser konsekvenserne af den her atomeksplosion med en lille bondemand og en lille bondekone, der tonser ud af deres lille hus, fordi de ser, der er et tog, der kører galt i horisonten, og så skal de hjælpe til selvfølgelig, og så springer den der atombombe, og de bliver blæst til atomer, ja, fordi det er jo en atombombe. og det er altså starten på den her Hollywood actionfilm. Rimelig kontant, rimelig fedt. I øvrigt, en sjov lille bemærkning om The Peacemaker. Den bruger 8,5 minutter på at vise os sine credits.
De er altså fordelt ud over de her første 8,5 minut. Det er meget. Jeg kan ikke forestille... The Fugitive er værre. Den bruger sådan en retning af 12 minutter på det. Men det sjove ved det hele er, når alt det her er sat i gang, bomberne, sprænghovederne, det hele, tog crash og det her, vi har stadig ikke mødt vores hovedpersoner i filmen. Det gør vi faktisk først 17 minutter inde i historien. Her er det så, at vi bliver introduceret til en ung, smuk, meget smuk Nicole Kidman, der er i gang med at svømme. Ah, så kan vi se hende i badedragt jo. Og så har vi en charmerende, gavtiv ungkarl, Clooney, George Clooney, der sidder med militæruniform, og så er han ved at forsvare en barregning over for en komité af en eller anden slags, og ligner en gavtiv, mens han gør det. George Clooney på det her tidspunkt, så har han er stadigvæk mest betragtet som tv-skuespiller. Men han er allerede begyndt at gå lidt til spillefilmen her. Han har lavet From Dusk Till Dawn i 96, One Fine Day også i 96. Han får Batman og Robin samme år som denne her. Men det er før han begynder at lave de her store ting som Out of Sight og Thin Red Line. Jeg ved godt, Out of Sight ikke var et stort hit, men det er sådan en, der virkelig bed sig fast i folks hukommelse. Thin Red Line, som sagt, Three Kings, Oh Brother Where Art Thou, de kommer efter den her. Og han laver altså ER helt op til og med 99. Han laver et par ekstra episoder senere i dens run, men han slutter på serien i 99 officielt. Så, som sagt, han er stadigvæk tv-skuespiller, men han kan altså godt gøre sig på et lærred. Det synes jeg roligt, man kan konstatere. Og apropos folk, der har været med i Batman-film, så har vi Nicole Kidman som Dr. Julia Kelly. George Clooney spiller Thomas DeVoe i øvrigt, hvis det lige skal med. Hun er jo, og det er jo så Batman og Robin, Batman Forever, undskyld, hun har været med i fra 95. Før det var hun sådan Tom Cruises kone, og ikke så meget andet, synes jeg. Days of Thunder, Far and Away var hun med i før den. Og så begyndte hun i 96 at skabe sådan sit eget lille... sin egen karriere, sådan rigtig, da hun lavede Portrait of a Lady, så kom Practical Magic, Eyes Wide Shut, Moulin Rouge, Dogville, de her ting, og så var hun sådan på sin egen karrierevej. Men til at starte med, så synes jeg lidt, hun var, stod i skyggen af sin lidt mere berømte mand. Men her i The Peacemaker, der får de begge to lov til at være front and center. De er hovedrolle sammen, George Clooney og Nicole Kidman. Det er super fedt faktisk. Nå, men de her to karakterer, de skal selvfølgelig mødes og støde hovederne sammen. George Clooney, han er en rådgiver for militæret, der ved noget om russerne, og det er jo russiske atomvåben, vi har med at gøre. Og Dr. Julia Kelly er chef for en, midlertidig chef for en anden terrorist, halløjser ting, inde i den amerikanske regering. Så fidusen er, at de to de skal i gang med at fise hele verden rundt for at få fat i de her atomvåben, og så kan de skændes og småflirte lidt imens. Sideløbende så følger vi en bad guy, som er, hvad skal vi sige, en ham, der venter på at få våben, og så følger vi en anden bad guy, der transporterer de her våben, de her sprænghoveder. Og Marcel Juris, tror jeg, man kalder ham, han spiller ham, der er sådan vores main bad guy. Om jeg så må sige, de fleste husker ham nok som Golitsyn i Mission Impossible-filmen. Så det. Og han er vores sådan, seriøse bad guy, og så har vi en sindssyg bad guy også. Ham, der rent faktisk har stjålet de her sprænghoveder. Det er altså meget spændende, fordi vi skal transportere de her sprænghoveder gennem Europa, og hvor er de på vej hen? Skal vi ende i sådan et mellemfornøjet østeuropæisk land, eller skal vi... end i et arabisk land, eller værst af alt, hvad nu, hvis en af de her sprænghoveder får kurs mod USA? Doctor, you can run your charts and your theories all you want. In the field, this is how it works. The good guys, it's us. We chase the bad guys, and they don't wear black hats. They are, however, all alike. They demand power and respect, and they are willing to pay top dollar to get it. And that is our highly motivated buyer. What about other motivations? Not important to me. Whether it's important to you or not, there are people out there who don't care about money and don't give a damn about respect. People who believe the killing of innocent men and women is justified. For them, it is about rage, frustration, hatred. They feel pain and they're determined to share it with the world. Okay, that does me no good. Now let's deal with the facts at hand. 23 hours ago, General Alexander Kordorov stole 10 nuclear warheads. He's just a delivery boy.
I'm not afraid of the man who wants 10 nuclear weapons, Colonel. I'm terrified of the man who only wants one. Det er Mimi Letter, der har instrueret The Peacemaker her. Og hun, det er jo hendes første spillefilm. Hun lavede også Deep Impact i 98, og så Paid Forward i 2000, som ingen gad at se. Og så holdt hun en pause fra spillefilmene. Så prøvede hun igen i 2009 med Thick as Thieves, og den var det heller ingen, der så. Og så er hendes filmkarriere sådan mere eller mindre overstået siden det. Men hun har lavet masser af tv, hun har lavet tonsvis af tv-serier, og en af grundene til, at hun blev hyret i Tidens Morgen, var, at hun havde lavet IR-tv-serien, som jo havde George Clooney en af rollerne. Og derudover var executive produceret af Steven Spielberg, som jo ejer af DreamWorks, der har produceret Peacemaker. Så det hele passer sammen. Han var åbenbart imponeret over hendes indsats der på IR, så derfor fik Mimi Letter lov til at få sin instruktørdebut med den her relativt højprofilfilm, vil jeg våge at påstå. Og jeg mener, jeg synes hun er en fed actionfilminstruktør. Hun er måske ikke så macho som Catherine Bigelow for eksempel, men hun har en alligevel meget fed stil, og jeg må indrømme, jeg er en af de sikkert ganske få folk, der rent faktisk synes Deep Impact er en super fed film. Og det jeg tror hun har lært på IR, det er det der med, specielt på IR, men hun har lavet tonsvis andre tv-serier, hvis jeg ikke fik nævnt det. Hun har lært det der med at bruge Steadicam til at dække en scene på en fed måde, sådan så kameraet glider rundt. Det vil de ofte gøre i operationsrummet i IR, altså skadestuen. Steadicam vil elegant cirkulere rundt om folk, der står ved at lave et eller andet, fordi så skal man ikke have 10 indstillinger, en nærbillede af hver af personerne og en totalbillede for at få dækket den her scene og bruge en halv eftermiddag på det. Nej, så kan man bruge 10 minutter på at få kameraet til at tonse rundt, og så scene i kassen, og så kan man komme videre. Det har man brug for på en tv-serie. Det har man ikke brug for i samme grad på en film, men der kan man bruge den der energi. Og det giver altså en fed rytme, når vi tonser gennem de her konferencelokaler eller satellitrum, eller hvad fanden det er, vi er i, hvor kameraet sådan kører rundt om filmens karakterer, mens de spyrer de her ordre rundt, eller tjek det og det, og hvor data fra det og det, og så tonser kameraet rundt imens. Det fungerer virkelig meget godt, og det giver en helt anden rytme, end der er i en Michael Bay-film, hvor det ofte får det her musikvideo-look med, at hver indstilling, om så hvert billede i filmen, tror det er det bedste i hele verden, hvis man kan sige det på den måde. Og tit så giver det sådan en forkert balance i scenerne, fordi at man er så fokuseret på fede billeder, mens det måske i virkeligheden bare vil være bedre at fokusere på historien og fortælle den. Michael Bay er nogle gange lidt slem til at gøre det forkerte. Han kan også godt gøre det rigtigt, men Mimi Letter her, med den her måde at skyde scenerne på i The Peacemaker, der får hun den her gode rytme ind, så man får, det ikke bliver så klodset, ganske enkelt. Til gengæld så betyder det også, at filmen nogle gange mister nogle af de der gode momenter, sådan, hvor man har brug for, at kameraet stopper op, og der bliver sådan lavet et omhyggeligt klip fra en ting til en anden ting. Det er der simpelthen ikke tid til, fordi den racer sådan rundt, kameraet racer sådan rundt hele tiden. Og historien racer rundt, fordi vi tonser altså rundt gennem hele verden og jager atombomber, så vi har ikke rigtig tid til at stoppe op, selvom der nogle gange kunne være brug for det. Alright, fair nok, men det kører derud af alligevel, selvom der er fuld fart over feltet med masser af high-tech spionage og tracke en lastbil fra en satellit med nummerplader og det hele. Og så er der også god gammeldags action med fed biljagt gennem Wien og et kæmpe showdown i New York til sidste filmen. Og hvis jeg lige må sammenligne med sådan noget som James Bond-filmene, for de har jo gennemgået sådan forskellige inkarnationer, og der vil jeg sige, at The Peacemaker ligger tættere på sådan noget som Daniel Craig's James Bond, end den ligger på Pierce Brosnan's James Bond. Ligesom om den formår at holde det hele på et lidt mere realistisk plan end de fleste actionfilm. Og det siger jeg vel at mærke på trods af, at vi på et tidspunkt har en nævekamp på en lastbil, der hænger ud på kanten af en bro og er ved at eksplodere. Altså,
inden for de rammer, filmen har, så synes jeg stadigvæk, at den er mere realistisk end gennemsnitlig, for eksempel Michael Bay actionfilm. Det føles lidt mere rigtigt. Jeg kan tage lidt mere seriøst. Der er selvfølgelig ikke meget plads til karakterudviklingen i sådan en film her, fordi at, ja, som sagt, er der fuld fart over feltet hele tiden. Men det er også derfor, at det er så fedt, de laver et godt fodarbejde i starten af filmen med George Clooney og Nicole Kidmans karakterer, der sådan kommer lidt skævt ind på det af hinanden, og så løber lidt rundt om hinanden, og der er sådan små sjove setups med hun er ved at snakke i telefon, mens han kommer med en kaffekop, og bare, de får ikke, det er ikke så meget, men de får lidt ud af det, de får bare lige etableret det her forhold, og så gør George Clooney og Nicole Kidman charme resten for dem, om jeg så må sige, så er der ikke tid til at stoppe op og fundere over det undervejs i filmen, men så har vi ligesom etableret basen mellem de her to folk. Og det er også lidt befriende, at vi ikke absolut skal have sådan en romance mellem dem, for det er der heller ikke tid til. Noget overraskende, som filmen dog også får tid til, det er, at den får tid til at give terroristerne her i filmen et menneskeligt ansigt. Og den får ovenkøbet også tid til at udstille USA's forhold til terrorister. Og det er meget sjovt, fordi den udstiller det, som det vil se ud 4 år ud i fremtiden efter 9/11. Altså total panik i gaderne, og på et tidspunkt får de at vide, at det her atomsprænghoved, altså de har taget grundelementet i sprænghovedet her, og så har de det i en rygsæk. De får at vide, at det er en rygsæk. Nå, men så skal alles rygsæk undersøges. Fuldstændig panik. Alle bliver væltet ned på gaden, og hvis du har en rygsæk, ah, der er en rygsæk, ned med dig. Total klassisk amerikansk terroristpanik, som vi kender det fra de sidste 10 år. Og uskyldige folk bliver rask væk ramt af snigskytterne, fordi nu tror de altså, at de har et skud på den her gut, der måske er terrorist. Det er ret brutalt at se på, faktisk. Og hele tredje akt er den her intense menneskejagt, hvor George Clooney og Kidman får heldigvis lov til at løbe med. Hun får ikke lov til at sidde hjemme på kontoret. Det er meget fedt. Men de her to folk, de løber gennem New Yorks gader for at prøve at indkredse, hvor ham der terroristen er på vej hen med en bombe i rygsækken. Super fedt. Jeg vil sige, jeg synes, The Peacemaker er en ganske effektiv action-thriller, og den kan måske godt føles lidt gammeldags nu. Eller jeg vil sige det på en anden måde, den virker som om, den er lavet for voksne mennesker, i stedet for bare at læfle for de 15-18-årige, og det er ligesom om, at man... Altså, jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne vise den her film til min mor, for eksempel. Og det er altså ikke de fleste actionfilm, jeg kan sige det med. Og så er George Clooney og Nicole Kidman bare så fantastisk charmerende undervejs. Så jeg synes, The Peacemaker, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det 90'er klassiker. Jeg føler, den er lidt glemt i det store hele. Men det er god, solid underholdning, og det kan man ikke få nok af, jo. The Peacemaker er ude på DVD og Blu-ray fra Paramount. Jeg har den kodefri amerikanske Blu-ray, der er et par featuretter på. Kvaliteten er ikke synderlig imponerende, må jeg indrømme. Den kunne de godt lave en ny udgave af. Gå ind på ikassenshow.dk, der kan du abonnere på dette show, se billeder fra filmen og sende en besked til undertegnede, hvis du har lyst. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.